Ja, jeg hedder Marianne og er 49. Har lidt af migræne i over 25 år. Og det har fyldt rigtig meget i mit liv, og jeg fik kontakt via Facebook, hvor jeg så om Sita, der tilbød et forløb til migrænepatienter. Og det har jeg været rigtig glad for. Jeg har både piller og sprøjter, jeg tager med anfald, og har haft mange anfald. Nogle gange kan jeg have faktisk 4-5 anfald i ugen. Og i det forløb, jeg har været igennem nu med Sita, er jeg gået ned til at have langt mindre anfald. Nogle perioder selvfølgelig mere end andre, men ellers så kan jeg have 1 anfald i ugen nu, og nogle gange kan jeg gå 14 dage, 3 uger, uden jeg har det helt store anfald, og heller ikke det helt store anfald. Så jeg har været super glad og tilfreds, og det har gjort, at jeg har fået en bedre livskvalitet, efter jeg har fået det her forløb herude ved Sita. Og hun er fantastisk dygtig og god at snakke med, og lytter til en og sådan nogle ting. Så hun kan helt klart anbefales herfra.